Anders, først en rigtig stor sejr for jer her i aften, Rungsted 3-0. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad det var for en kamp, du så derude? Jeg vil sige, første periode kommer vi egentlig meget godt ud, og så begynder vi at tage en masse dumme udvisninger. Og de sidder på det hele. Og anden periode, der synes jeg egentlig lidt, det er os, der overtager og spiller vores spil og får lagt en masse kugmål, hvilket giver på. Og så er det egentlig bare at forsøge at køre den hjem derfra i tredje. Og det synes jeg egentlig, vi formår at gøre rigtig godt i dag. Hvor meget løfter det her holdet om på den lille russetur her, I har været i? At I kan få sådan en sejr, det må give noget karakter derinde i omklædningsrummet? Det gør det helt sikkert. Vi har været lidt nede, men vi arbejder på tingene hver dag, og det kan man se i dag, at det har gået på det, vi arbejder på. Det er fedt at se, at drengene bare giver 100% i 60 minutter. Mere kan man ikke forlange. I kommer ind i den her hal, hvad skal vi sige, med sult og sådan noget. Er det det, der driver jer til det her? Eller er det ting, der begynder at virke bedre for jer i spillet? Man har altid sult for at vinde en ishøjkamp. Jeg synes, vi går ind til alle kampe for at vinde dem. I dag der klikker det bare lidt bedre, end det har gjort de sidste par kampe. Vi har ikke haft heldet med os i de sidste par kampe, og vi har heller ikke været gode nok i de sidste par kampe. Men i dag der er vi der hele vejen igennem, og det er fedt at se, at alle kæderne kan bidrage lidt i dag. Super. Tusind tak for det. Rigtig god tur hjemme.